Jeg tænker Schedule 1 måske. Vi har lige hentet en ny version af udgaven. Nu skal vi se, om den fungerer. Eller ikke fungerer. Det ved jeg ikke endnu. Nu kigger vi lige. Vi skal lige prøve. Ja. Det er lidt det der med at satse. Ja. Nu lad os se. Jeg skal lige tjekke mit lab age store. Ja, det er rigtigt. Der er også. Okay. Vi har faktisk også en riffel, og det er hvis okay, så går vi. Nå. Sådan kan man også starte spillet. Okay. Okay, det er fint. Okay, det er fint. Her er der rummet. Det her vi startede. Det rum, det sælger vi så ikke. Ikke indtil videre. Her er der en flaske vand. Jeg ved ikke helt, hvor mange penge vi får for den flaske. Om det bare er 1 eller 2 kroner. Men jeg tror faktisk... Okay, 3 kroner, det er fint. Fair nok. Helt fair. Okay, nu skal jeg se. Faktisk har vi jo... Vi har faktisk også... Okay, her har vi jo... Vi har også et våben her. Vi... skal se, jeg skal faktisk... Hvis jeg så lige kigger herind, hvad jeg har her. Okay, så skal du se. Det her i går. Ja. Hvis jeg så siger, de her våben, det er faktisk politiets, men nu er det mine. Vi kan så lige lægge skuddene herover. Det er denne her vi skal have dem her, og så skal vi også
Faktisk skal vi også have nogle af dem her, og vi skal have den, og vi skal have den her. Så er der for eksempel, du kan godt se, her har vi så dem her. Den discarder vi lige, og så skal du se her. Du kan godt se, her der er der, den her, det er den nye, den her det er den gamle. Du kan godt se. Ja, du skal se, vi har så lidt. Okay, skal du se. Sengen står der, og så skal vi så have hylden. Yes, hylden, den er her. Okay, vi skal så lige se, så har vi også. Det er fint, jeg tror godt, vi kan gå ud af det her rum. Der er lidt at sige. Ja. Jamen, ham har jeg så ikke åbent for endnu. Det er rigtigt. Nå, goddag. Har I fået jeres... I har vel ikke fået jeres løn? Nej, okay. Jo, det har I har. Okay. Jeg tjekker lige, om I har fået jeres løn. Det første, jeg lige tjekker, det er, om I har alle tingene. Okay. Og her har han sin løn. Okay. Ja. Det er nok mere vil sige. Det er måske... Jeg kan så godt se. Okay, det er fint. Der er et eller andet med, hvis man fjerner reolerne, så kan medarbejderen ikke finde ud af det. Okay, det ser fint ud. Se, her har vi en dåse. Jeg ved ikke, hvor meget den giver. Jeg skal lige... Nu ser vi lige, hvor meget den her det er en energidrik. Jeg ved ikke, hvor meget den giver. Jeg ved ikke, hvor meget den giver. Den giver nok lidt. Så. Okay, vi får $5. Det er ikke. Men det er ikke det helt store. Ja, okay. Jeg skal lige tjekke. Han har ingen våben på sig. Okay, dem har jeg jo taget. Det kommer op og ligge her. Sådan. Ja. Okay.
Okay. Okay. Problemet er, at det her labsrum, det er let at sige, har vi noget? Nej, det har vi ikke. Jeg skal lige se, har vi noget her i det skab? Nej, det har vi heller ikke. Har vi noget her? Nej. Jeg skal lige, har vi noget? Ja, vi har noget. Okay. Helt sikkert. Så du kan godt se, her har vi heller ingenting. Hvis jeg nu siger, at skabene måske skal stå her, ikke? Og så et her. Men de kunne jo også... Okay. Og så skal du se, man kan for eksempel, så kan man også okay, man kan også for eksempel det ser faktisk virkelig godt ud, og så har vi så en hylde mere. Okay, du kan så se hylder her, den her hylde her. Okay. Og en hylde her. Det smarte man kan gøre med hylderne, det er for eksempel at sige, for eksempel så fylder den her en hel væg. Okay, det er smart, at man så kan